Hallo? Det er ikke helt til at forestille sig, at det her er en del af EU. Jeg tror, at EU går en krank skæbne i møde, hvor man vil falde på demokratiets alter. Hvis ikke vi havde haft EU, så skulle vi opfinde EU. Are you going to give me a food? I help you. Jeg glæder mig på roadtrip med dig, Morten. Jeg har faktisk ikke været på roadtrip med nogen før. Du har kørekort, ikke? Wow. Okay, her. Vi kommer til at gå til stålet og skændes. Der er ikke nogen nem udvej på det her. Du er sådan en demagog. Sådan spiller klaveret ikke der. Derfor bliver piso. Hvorfor modargumenterer du så ikke bare? Lige før sætter jeg hisse, nu siger jeg arrogant. Tear down this wall. This is indeed a historic moment. Jeg vil vise dig, at EU det er fremtiden. Jeg vil vise dig, at det EU, du kæmper for, det hører fortiden til. Morten og jeg er mest uenige i forhold til Grækenland. Det er helt grundlæggende spørgsmål, om man skulle hjælpe Grækenland eller ej. Möchte Griechenland im Euroraum verbleiben? Ja oder nein? Grækenland nærmer sig statsbankerot. Nu får grækerne milliarder i hjælpepakker fra EU for at undgå bankerotten. Hovedkravet er, at landet skærer hårdt i den offentlige sektor, bekæmper korruptionen og får... I believe it's crucial that we show the world that we can live up to our obligations. Til gengæld må landet så blive i valutasamarbejdet euroen. Der er ikke nogen tvivl om, at Grækenland må forlade euroen. Der er grænser for, hvor meget man kan være fælles om i EU. Grækerne, de siger selv, ja, vi vil gerne hjælpes. Ja, vi vil gerne være en del af euroen. Morten, han siger, nej, det er virkelig råt. Altså, det ville være forfærdeligt for det land, hvis man bare gjorde, som Messerschmidt siger, ikke? Planen er nu, at nu skal vi ud og se sådan et projekt, hvor de giver mad simpelthen til familier op til fattige familier, ikke? Ja. Er dig, der kører i den græske trafik her? Prøv at høre, jeg tør simpelthen ikke andet. Det er der så, at din opgave, Messerschmidt, det er sådan set at dirigere. Glimrende. At de der skyggeformationer... Jeg er ikke så glad for, at du snakker, når jeg kører bil. Så hvis vi kunne aftale de næste 5 døgn, at du sådan set bare forholder dig rundt. Jeg faktisk kun siger noget, når jeg bliver tiltalt. Ja. Af dig? Ja. Okay. Det er sjovt at se, hvordan... Hvad skal vi nu? Vi skal den her vej, ikke? Jo. Hello. Morten har siddet i Europaparlamentet siden 2009. I am checking in here. Og det er altså et parlament, som han hver dag gør alt, hvad han kan for at få nedlagt. Ja, det er jo nydeligt. På den måde, der kan man sige, der er han jo egentlig meget typisk dansk folkepartist. I want my country back. Derudover vil jeg nok sige, at der ikke er meget dansk partist over ham. Han er nærmest en lidt aristokratisk fyr. Han elsker fine franske rødvine. Det er jo ikke fransk. Det er næsten ikke engang vin. Han er til opera. Så, nu kommer det. Og det er jo Luciano Pavarotti, der så. Der vil jeg dog alligevel sige, at jeg kan faktisk egentlig meget godt lide ham. Altså jeg vil sige, hvis jeg nogensinde skulle have en Panama-hat, så skulle det være i dag. Ja. Ej, hvor er det hyggeligt. Kæft, hvor er det hyggeligt. Altså, hvis jeg skal beskrive Dan, han er jo sådan en klassisk socialdemokrat. Må jeg ikke have lov til at få en rose? Nok en utreret venstreorienteret socialdemokrat. Sidder i EU-parlamentet, Miljøudvalget. Jeg er rasende over det her. Det er kræftfremkaldende stoffer. Det er stoffer, der tror vores grundvand. Men på mange områder er et sympatisk menneske glad for dyr. Da jeg var knægt, der havde jeg ment sidst sommer, at jeg flyttede ud af mit valg, for der er ikke plads til min seng. Men så til, så noget, I vil vide om parakitter? Altså, i modsætning til mig, jo fuldstændig træningsfreak. Han kan nærmest ikke se et løbebånd uden at skulle prøve det. Yeah. Any fish this morning? Oh, it's still alive. Nu Morten og jeg er jo på vej op og skal se det her suppekøkken, hvor de jo serverer mad 500 mennesker hver eneste dag. Det jeg forventer er selvfølgelig, at vi kan høre, hvor hårdt er det. Hvad tænker de om situationen? Hvad tænker de om fremtiden? Det bliver selvfølgelig interessant, fordi det er jo at se de skæbner, som altså lider under den her krise, og møde dem. Og det er jo det, som en del af rejsen vil også gå på. Altså, og mange af de folk, som vi skal ned og møde her, altså, de har vel oplevet den her omvæltning inden for ret kort tid. De ægte ofre for krisen. Da finanskrisen ramte Grækenland, der mistede rigtig mange mennesker deres job, og i dag der er der altså en del af dem, som man ikke kan brødføde sig selv eller deres børn. Det er også lidt barsk, ikke?
Jo, helt sikkert. Folk, der sulter jo uanset hvad. Det er jo ikke det, man forbinder med et EU-land. Hi. Nice to meet you. Nice to meet you, I'm Dan. Nice to meet you. How many of these kind of soup kitchens do you have around in Athens? No, because more and more exist every day. Yeah. There's a growing need. Yes. There are more than 1,000 people who come here. 1,000. The basic meal is a bowl of... So this is fish today. We offer this kind of meals daily. Our official aim is to... But the poverty that exists here in Greece after the crisis has nothing to do with traditional poverty. It is another kind of poverty that came violently, suddenly. Yeah. It was a shock for all of us. Now we started to find how to survive through this song. Let's go upstairs. Yes. The children can be here with a psychologist or a social worker for some bread or some yogurt. Are you going to give food? Yes, I help you. Okay. I can take from here, maybe. No? Okay. Nu skal vi i gang med her lige om nogle få minutter og dele mad ud til de her mennesker, som står i kø nu. Jeg kan se, de står ude bag ved gitter på ude og venter på at blive lukket ind. Det er egentlig sådan lidt en barsk oplevelse, synes jeg, fordi det er, man vil jo gerne hjælpe, men det er jo sådan lidt, det er også på en eller anden måde sådan lidt meget privat for de her mennesker, synes jeg. Og jeg synes ikke, det er sjovt at se, der står bag ved gitter dernede, står der flere hundrede mennesker. Sådan her, for at komme ind, for at få mad. Meget fattigdom der i Grækenland og avisertik der er alt muligt, ikke? Men det er godt nok noget andet at stå her, ikke? Og se det. Det er det. Det er ikke mennesker, der har det godt, det er det altså ikke. Hvor lang tid er du kommet her for at få mad? Περίπου 4 μήνες. Το κράτος έχει γυρίσει παντελώς την πόρτα μας στην εκκλήση μας. Και σαν πολίτεχνοι αλλά και σαν ανάπηροι, εδώ βρίσκουν τουλάχιστον τα απαραίτητα για να μπορούμε να επιβιώσουμε απλά, όχι να είναι απλά. Hvor meget betyder det for dig, at der er sådan et sted som her? Είναι αρκετή βοήθεια, γιατί πιο πλέον και αυτό το λίγο που μας δίνουν μπορούμε να επιβιώσουμε. Ερχόμαστε καθημερινά με μακαρόνια, φακές και ρεβίθια τα οποία είτε από την εκκλησία θα χτυπήσει την πόρτα, την ενορία, αυτά θα μπορούν να σου παρέχουν, είτε ο Δήμος που θα του χτυπήσει στην πόρτα, αυτά θα μπορεί να σου παρέχει. Το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι υποσιτίζονται 4 παιδιά και τα οποία είναι μικρά δυστυχώς, γιατί αδυνατό να μπορώ να είμαι συνεπής τουλάχιστον στο έπακ. Hvordan oplever dine børn den her situation? Δεν το έχω καταλάβει, δεν το έχουν νιώσει. Προσπαθώ να μην τους λείπει τίποτα, ούτε στο σχολείο, ούτε στην προσωπική του ζωή. Στερούμε εγώ. Δεν μπορώ να πάω στον οδοντίατρο για να μπορώ να καλύψω τα παιδιά μου. Det lyder til, at du er en god mor, selvom det er en frygtelig situation. Ja. Ευχαριστώ πολύ. Thank you so much for seeing us. Man kan næsten ikke som dansker forholde sig til, hvordan det må være ikke at have råd til sådan helt basale ting som varme, el, fødevarer. Det er hårdt at se, altså skæbnerne direkte i øjnene. Thank you so much. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ και ωραία τα είπατε. Θα δείτε πολύ λύπη στην Ελλάδα. Ναι. Θα δείτε πάρα πολύ λύπη. Altså man bliver både meget bevæget, synes jeg, men også altså man får som enorm respekt for en mand, der på den måde bare kæmper 8. Altså man får som enorm respekt for en mand, der på den måde bare kæmper 8 år. Stiller sig op, han er invalid. Ja. Stiller han sig op og siger, jeg vil arbejde for 10 år om dagen. Ja. Og så bliver man, altså, det bliver også lidt galt, ikke, når man sådan tænker på, hvordan at man skal læse i aviser og høre, at grækere, de er også dovne, og det er også ikke selv udenom det. Altså det her,
det er jo kaos. Altså når staten ikke engang udbetaler de penge, som de er forpligtet til, når man lukker for strømmen, for folk. Det er jo ikke bare hans familie, det er hele hans område. Altså det her, det er jo... Men Morten, det er jo netop det, der er min pointe. Det jeg frygter, det er ikke for at polemisere over det nu, men det jeg frygter, hvis man vælger den løsning, du gerne vil, det er jo, at så bryder det hele sammen. Så får han ikke engang penge hver anden måned, og så lukker det for strømmen til alle. Det er brudt sammen. Det er jo det, der er pointen her. Det er så håbløst, og derfor er man simpelthen nødt til at... Så du mener, så lad os bare bryde det helt ned og så starte forfra? Nej, der er ikke nogen nem udvej på det her. Alt det, som indtil videre inden for euroen er blevet prøvet, har kun ført til det værre. Altså, vi kan sidde og snakke sådan, men vi er enige om, det er helt forfærdeligt. Men du er så skråsikker på, at hvis vi bare får dem ud af euroen, om de så går bankerot bedre, fordi det kan godt være det. Det begynder virkelig at irritere mig, at Dan ikke kan forstå, at så længe Grækenland er i valutaunion med Tyskland, jamen så er det obligatorisk med de her nedskæringsprogrammer, og det hjælper ikke. Det er det, jeg er så forarvet over. Altså, hver eneste gang man påtvinger flere nedskæringspakker for at give dem flere lån, så stiger arbejdsløsheden, så falder økonomien. Det er jo ikke holdbart. 20 gange det er ikke holdbart. Det er vi enige i. Det Morten ikke indser, er, at alle eksperter og politikere, alle vi taler med om, siger jo, at gå ud af euroen, så vi løser problemer, så gjorde vi det da. Grunden til, at de ikke gør det, det er selvfølgelig, fordi de godt ved, at der er en kæmpe stor risiko for, at så ramler alting, så er der kaos. Jeg skal jeg med ned på ham der. Nej, det kan man virkelig ikke. Men det er jo klart, at vi har jo for eksempel meget, meget store her i det her land. Vi har en meget stor offentlig sektor, som er meget bureaukratisk, som der kan slankes. Jeg håber ikke, han løber tør for det. Heldigvis er det jo ikke dig, der bestemmer det. Det er jo heldigvis Grækenland selv. Det var tilsvarende at sige, desværre er det folk som dig. Og jeg er dybt forarvet over at have sagt det her i 13 år, og I lytter stadigvæk ikke efter. Ja, da vi kommer ud af det her center, så løber vi jo ind i sådan 6-7 betjente. Og for at vide, at det er fordi, der nogle gange opstår tumult i forbindelse med, at de her madpakker bliver udleveret, og folk simpelthen begynder at stjæle hinandens varer eller tøj osv. Det er jo om, hvordan at de selv er blevet skåret meget kraftigt i deres løn. 50%. De er sure og gale, ikke? Altså, de synes virkelig, de er blevet behandlet uretfærdigt. Δυσκολευόμαστε πάρα πολύ, ακόμα και στην υπηρεσία που είμαστε με τις μηχανές. Ό,τι προβλήματα αντιμετωπίζουμε με τις μηχανές, τα δίνουμε από την τσέπη μας. Hvordan ser han problemerne her? Er det de korrupte politikere her? Er det Tyskland? Hvem har... Έχουμε διαφορά φουλ εδώ πέρα. Το πρόβλημα έχει ξεκινήσει από εμάς, πιστεύω. Frygter I, det kan blive endnu værre? Εγώ ναι, το φοβάμαι. Προσωπικά φοβάμαι πάρα πολύ. Φοβάμαι και σκέφτομαι αν αύριο μεθαύριο θα μπορέσω να κάνω μια οικογένεια, ας πούμε. Θα καταφέρω να ανοίξω ένα σπίτι, να μπορώ να μείνω, να σταθώ λίγο στα ποδιά μου. Det ene af grunden til, at vi er her, det er også for at blive klogere på, hvad både der er politikere, men som jeg synes, at vi kan gøre. Θα είναι τόσο καυστική στον Υπουργό. Θα τα πούνε έτσι όπως μιλάμε όπως πρέπει. Det kan han være helt sikker på. Og vi får egentlig en meget åben snak med de her unge mennesker. Det er ret rystende, hvad de har at sige, ikke? De håbede, vi ville være kritiske over for politikerne. Det tror jeg godt, jeg kan leve op til. Synes du, jeg taler for meget? Jeg synes, der er noget galt med både kvantitet og kvalitet. Og perception, kan jeg høre. Ej, du taler meget. Jeg har også meget at sige. Det har du. Vi to diskuterer det her med Grækenland. Så du er sådan meget kritisk og meget sådan hardcore i forhold til, hvad de græske politikere burde gøre, ikke? Nu har du chancen for at sige det til en græsk politiker. Det forventer jeg, at du gør. Nu er vi på vej ud at besøge Dimitrios Vroutsas, som er tidligere udenrigsminister i Grækenland, og som er min gode ven fra Europaparlamentet. Og han skal jo fortælle os, men specielt Morten Messerschmidt, hvorfor det var så vigtigt for dem at blive på trods af de hårde nedskæringskrav. In Greek we say yamas. Yamas. We say in Denmark we say skolga. You're quite eloquent. Former foreign minister. Come on. He knows his way around. Skolga. Yamas. This is excellent. So, Dimitrios, you are one of the politicians responsible for actually saying yes to the from Brussels. So why not just do as Morten says, leave the euro, devaluate and have better competitiveness? You see, Dan, this is exactly the question that we had to answer as a government at that time. Yeah. I respect, of course, everybody's opinion, but of course we also looked into this option of leave. The result would be like losing every Greek citizen.
about 80% of the value of his belongings. But I admit that the first thing that we have to do here in Greece is cut this so-called red tape, bureaucracy, make investments for foreigners more. This is the homework Greece has to do. But also here, EU partners can help. Where in other countries things really run smoothly, bring this expertise to Greece, help to build it up. I'm sorry to be very fully about expertise. This is also about tradition and culture. And I mean, corruption didn't come to Greece within the past 10 years. It's been a part of society for many, many years. There are so many areas where Greece differs from, for instance, Germany or Northern Europe. And I simply must say that that's not going to be transformed by a best exchange of best practice or a regulation or something. It's deep within. I will not deny this. But still I think if you bring in the expertise of other member states in technical terms to help build up the right systems, yes, mentality will have then change. But I would be very grateful if we would not exaggerate too much with what we call this mentality, the southern mentality. Yes, there are differences between how people in Southern Europe approach things in comparison with Northern Europe, Scandinavian countries. No doubt. One of the beauties of Europe. No doubt, of course. But my point and my appeal to everybody is not to play too much with these mentality things in extreme forms, because this only helps populist approaches. Can I just... Yes. So once again, cheers. Det største problem for ham er sådan set, at han ikke kan give nogle konkrete svar på, hvordan Grækenland skal komme videre inden for euroen. Det er fuldstændig håbløst at forestille sig, så længe man er fuldstændig afhængig af penge fra andre lande. Det er hårdt hernede nu, men hvis ikke EU havde reddet Grækenland, så var det jo gået fuldstændig galt hernede, ikke? Indtil videre har vi ikke været her i Athen. Ja, nu skal vi ud på landet. Det bliver nok lidt noget andet. Store problemer med hjemløse og folk til suppekøkkener, så det har man jo ikke derude. Og der er også mulighed at dyrke sin egen mad og så videre, som vi har hørt om, de gør ude i mange af landsbyerne. Så vil vi opleve en helt anden mentalitet til det, man ikke når i dag. Det når man nok i morgen. Der er en kant, hvor de lige venter. Den har godt kørt med, så smidt. Det er fuldstændig som at køre ret. Der er altså nogle fordele ved at bo på bakken. Hvad var fartgrænsen inde i byen her? Det er også 50 km som derhjemme. Ellers synes jeg, vi skal fastsætte den til det. Ja, det synes jeg lige. Jeg må komme med et ønske. Nej, så laver vi en sjusset 80. Selvfølgelig kan man sige, jo kortere tid vi er på vejen, jo mindre risiko kan der være forbundet med det, ikke? Det skal jeg sørge for. Skal vi dreje her? Er det her? Var det dernede fra, vi kom? Det tror jeg faktisk, jeg er sådan en meget forsigtig, konservativ type, når jeg sidder bag rattet. Det handler om at få fragtet mine passagerer. Du tør ikke overhale en cyklist. Ikke hvis du kommer til at køre over fuldt optrykkende linjer. Vi kørte ikke over. Jeg rørte nærmest ikke. Og så er fanden... Så pas på, Morten, der kommer et hus herop. Wow. Hvorfor bremser du ikke? Hold Messerschmidt. Morten? Inden du ruller for langt ud i det der forsvar med, at det var måske meget fornuftigt at køre ind i det der hus. Jeg har ikke sagt, det var fornuftigt. Selv i Grækenland. Men prøv at høre, det her, det er jo ikke en skade. Det her, det er jo bare lidt det er jo kalk. Prøv at det går jo af. Men det er da en skade. Det er da heller ikke en skade. Det var der. Det var der i forvejen. Ja, det var der. Prøv at se her. Det er et billede af bilen, vi fik. Prøv lige at se. Total markering. Jamen, det er efter. Så vil jeg godt trække alt det i mig igen, jeg har sagt om din kørsel. Nå, kun om kørselen. Det er også et billede på samfundet, ikke? Det var jo uheldigt. Nu vel, olivenmarkerne kalder. Nå, Morten, er det bossen, vi skal ind og møde her? Eller? Det er det. Morten bliver jo ved med at sige, at hvis Grækenland skal have vækst og fremgang, så skal de forlade euroen. Nu er vi på vej ud og besøge en olivenproducent for at høre, om han er enig i det. So what is going on here? You will see we are packing the jars. I like that. Olives in jars. Yeah. Gorizia.
Μπορεί να σηκωθούν δύο να κάτσουν εκείνοι να γεμίσουν τα βάζα. Θα τους πάρει η τηλεόραση. Til helt op til toppen. Here you have an example of a cooperative which is trying to work and produce. Er de sådan lige fra træet? These are already fermented. You can eat it, yes. De er dygtige til det. Det går stærkt. Kan du ikke spørge dem? Hvor mange timer de står her? Om hverdagen er det 5 timer, men i hverdagen er det 7 timer. Wow, er det ikke hårdt? Altså, det går efterhånden, men godt det er det. Ja. Men er det så godt betalt? Sveni mesto det. Må man spørge, hvor meget man tjener på sådan en? Okay. A lot of Bulgarians used to come to Putyoli. This year I decided just to use people from the village. So all the money remains in the village. You're a local patriot, you could say. So you support... Of course. Yes. Of course, yes. Is there a lot of poverty here? Are people affected a lot by the crisis? In the village, it's much less than what in the city. But everybody is affected. This is my personal dog. Would you want to leave the euro? It's a difficult question. Maybe it would be a disaster. It's a big gamble. But you could argue it's a big gamble to remain in the euro. You could argue it's a big gamble to remain in the euro as well, with the austerity policies and the social catastrophe. Yes, it is a very big problem. If we don't start producing and balance the situation very quickly, I don't know how long people can go continuously paying taxes, etc., etc. Have you seen that everybody needs more tax now than before? Unfortunately, there was a lot of corruption. Yeah. And many people earning huge amount of money without paying tax. Without paying taxes, without declaring the income, and this is in the past. And that's new. Nobody used to ask for a receipt, and nobody used to give a receipt. I see. Now we ask, and they give. That's great. So thank you so much. It was We'll be looking for your products in Denmark. Det er altså lidt idyllen af det, at de står i de der kæmpe plastiktanke. Det ligner sådan Cheminova eller sådan. Men hvad skulle de ellers være i? Ligesom vin, havde jeg forestillet mig. Trakar. Der var en, der fortalte mig, Morten, at i mange år så har grækerne faktisk eksporteret det meste af deres olivenolie til Italien. Ja. Så er italienerne puttet det på deres dunke og flasker og hvad det er, og solgt det som italiensk olivenolie. Ja. Der er en ting, jeg er nødt til at sige til dig. Du er simpelthen nødt til at få styr på fantasien. For du har lige sagt, at italienerne har puttet på det græske dunke. De har puttet det på sine. Jeg synes jo, det her det siger om Grækenland, at det er mere end bare krise og frygten for Grækenland, at det er mere end bare krise og frygten for kaos og fascisme, der blomstrer. Det er faktisk også håb og optimisme, og altså prøv at høre, de der kvinder der, de stod der 7 timer om dagen, 6 dage om ugen til 4 euro i timen. Jeg tror ikke, der var nogen i Danmark, der gad. Men er det strengt taget ikke ulovligt at køre ind i et hus? Prøv at høre, de buler var der i forvejen. Du kan bare se på tegningen fra Europcar. Du ramte huset så præcist. Nej, jeg strejfede det. Det var godt. Fordi du kunne ikke komme videre. I alverden bilder han så ind. Kan man få lov til at aflevere et brev til en? Kan man få lov til at aflevere et brev til ens familie og efterladte? Til sin familie og efterladte. Nu må du eddermame. For at dulme dine nerver og bringe dit sind og din moral lidt i ligevægt, så har jeg taget lidt musik med. Hvis jeg lover at lytte meget grundigt til det, du siger nu, lover du så at holde hænderne på rattet, mens du forklarer det? Det kan du gange 1000. Det er nummer 2. Sådan. Så, nu kommer det. Og det er jo Luciano Pavarotti, der synger. Ham har jeg hørt. Messerschmidt har proklameret, at vi skal høre opera hele vejen. Man må en gang imellem kunne se igennem det politiske og også forholde sig til hinanden som personer, og der vil jeg også gerne tage det på mig og hjælpe danserne igennem livet her. Læg mærke til den så helt pietistiske indledning. Sagte med... Det er jeg lidt presset over, fordi jeg har glemt både ørepropper og sovepiller. Og så bygger det op.
at høre noget? Jeg ved ikke, jeg har sådan en smerte i begge ører. Det må være trykket. Jeg har sådan en smerte i begge ører. Det må være trykudligningen fra bjergene. Morten? Klokken er 7. Vi skal ud og træne. Jeg synes jo ikke, det er EU's skyld, at det er gået så galt, som det er gået. Græske politikers skyld. How do you see the future? Black, because you know I'm 70 years old. Whatever changes is going to happen, they're not going to affect me. Det man hører udefra, der er der jo stadigvæk enormt store problemer med korruptionen her i landet. A lot of people cheat. A lot of people cheat. Do you think that can change? Not with those people we have right now. Now. Så nu skal vi jo tale med borgmesteren, se om han deler den opfattelse og kan komme med nogle flere konkrete eksempler. Are you the mayor? You're the mayor. Okay, well, thank you so much for seeing us. Κάτι να προσφέρομαι και θα τα πω. Måske skal vi bare starte og sige tak, fordi vi må komme. Vi har glædet os til at se hans by og møde ham. Noget af det, der har været talt om i forbindelse med den økonomiske krise her, det er korruptionen i Grækenland. Kan du nævne nogle af de konkrete tiltag, der er gjort for at komme den lokale korruption til livs? Οι αρμοδιότητες του αυτοδιοικητικού είναι συγκεκριμένες. Δεν μπορεί να παρέμβει ένα ελεκτικό μηχανισμό. Φορά αυτό καθεαυτό τον Δήμο με το 35% που αυτή τη στιγμή έχουμε από αυτά που παίρναν πριν από 4 χρόνια, δόξα τω Θεώ, τα καταφέρνουν. Så det du siger, det er, at ansvaret for at bekæmpe korruption hører ikke til inden for dit område, eller? Στο Δήμο δεν έχουμε φαινόμενα. Så der er ikke korruption i Limni? Όχι, δεν έχουμε τέτοια φαινόμενα. Alright. Very good. Take care. Det der med korruption, han har godt hørt om det, men i hans egen kommune, der er det ikke. Og i hvert fald ikke på de områder, hvor han har ansvar. Jeg tror, man skal se det som et symptom på, at når korruption er så integreret en del af samfundet, som der er her, jamen, så kan du nok ikke sidde på den position, uden at have den holdning. Og det er selvfølgelig ikke i orden, og det er selvfølgelig det, de sikrer. Det, som slår mig mere og mere, det er, at de her folk altså befinder sig i noget, der minder om Stockholm-syndromet. De vil gerne have euroen, fordi de kan ikke se sig ud af den situation, de er i nu. Men de vil ikke have den politik, som følger med euroen. Men det, man jo må sige, det er, at der er nok også ting, som kommer af, at der bliver stillet de krav. Fordi nu bliver grækerne jo altså tvunget til, for eksempel, at opgradere deres skatteindkrævning. Så i virkeligheden skal man også se mulighed for at reformere samfundet i en retning, som er fornuftig lige meget. Mere tysk, det er fuldstændig rigtigt. Så må vi håbe, at det er et samfund, de ønsker at leve i. Men det væsentlige er jo altså... Du går ikke ind for afbureaukratisering? Jo, det gør jeg, men jeg synes, du går ikke ind for skatteopkrævning? Altså, mener du seriøst, at Grækenland har en mulighed for at sige, det der, det har vi ikke lyst til at gennemføre. Sådan spiller klaveret ikke gennemføre. Sådan spiller klaveret ikke, Dan. Nej, selvfølgelig gør det ikke det. Og det er derfor, at euroen er udemokratisk. Ja. Og skadeligt. Det er jo helt skørt, at du kan sige det. Vi står her i et land, hvor over 70% af befolkningen, når de bliver adspurgt, vil gerne være med i euroen, eller ikke siger, at vi vil gerne være med i euroen. Det har jeg jo lige så står du og siger, at det er udemokratisk, at de er med. Det giver da ingen mening. Prøv at høre, Dan, du er bare nødt til at tænke lidt mere sofistikeret. Nu vel. Jeg kan så ikke forstå, at Dan ikke vil indse, at det her projekt, det har bare spillet for lidt. Altså, hvis vi skal have nogle ordentlige svar på, hvordan det egentlig går med skatteopkrævning, og hvorfor Grækenland skal finansminister. Det er klart, at han har et svært job, han skal skære meget og så videre. Men det virker altså som om, det bliver gjort på en måde, så det rammer hårdest i bunden, ikke? Jo. Og hvordan kan han forsvare det? Ja. For det første, så skal vi altså fortælle ham om de mennesker, vi har mødt. Ja. Og de skæbner, som han har sådan set ansvaret for. For det synes jeg, vi skal høre til meget, meget omfattende korruption, byråkrati og så videre, som vi har hørt om. Alle de der ting, ikke, som bare ikke fungerer i samfundet. Vi må bare sige de ting, vi har oplevet. Det virker altså ikke som om, han forvalter sit håbløs situation. Altså fordi, som du siger, der skal bare skæres, ikke?
Der står noget her. Økonomias. Der står noget her. Økonomias. Ja. Okay. Men man må også sige, at de har på en eller anden måde fejlet, når de gør det på en måde, så de overhovedet ikke har befolkningen med sig. I believe a strong partner in the euro. Wir wollen Griechenland helfen, aber es gibt im Raum die einseitige Entscheidung Griechenlands und die hat die Situation verändert. Man hører tit folk sige, at EU det er fredens projekt. Jeg håber, at vores regler, at EU på mange områder skaber ufred. Blandt andet det, vi ser i Grækenland med de meget voldsomme optøjer, der er. Det er et fredsprojekt. Det er jo mere end hjælp på det her kontinent, ikke? Der er der lidt sikkerhed på her. Der er en demonstration. Skal I ikke kigge med? Kom på, kunne vi godt bruge vores tolk til at høre, hvad de siger? På vej ned mod Finansministeriet, jamen, så ser vi en demonstration, der er på vej samme sted hen. De siger, at it's because of Lechiman, men jeg ved ikke, hvad Lechiman betyder. Det ved jeg sgu da ikke. Hvad betyder Lechiman? Det er banken Laiki. De holder lukket i dag, og så de alle sammen kommet fra Kina. De er alle sammen ansatte i banken? De er alle sammen bankansatte. Okay. Hvad vil I så sige til ham? De vil formodentlig ikke sige tak. Det må man gå ud fra. Det synes jeg er en skarp analyse. Ja. Men er det her Finansministeriet? Ja. Mens over der, så kommer militærpolitiet morgen. Ja. Så en kampklæde på tjetten. Hold op. What do you expect will happen now with police? Det virker jo som en kæmpe overreaktion, men det er klart selvfølgelig, de er jo vant til optøjer. What to do? Jeg står og taler med en op fra banken, og så pludselig vender mig om, så er der bare en blokade af militærpoliti her, som presser og har haft en konfrontation med politiet, hverken i Danmark eller andre lande før. Nej, det var vel ikke en konfrontation? Nej, jeg fik et skjold i ryggen. Er det rigtigt? Ja. Så spænder de altså også hjelmen. De ved, at der bare skal en polis til at antænde noget af det der, for de gør, men det er jo ikke nogen. Der er jo ikke en eneste person her, som er bare i nærheden af at være aggressiv. Med de lønninger, de får, altså der skal ikke ske ret meget, før de vender sig om og går sammen med demonstranter. Og det er jo virkelig det, der sker på den lange bane, at det er farligt, ikke? Ja, det er ret. Jeg må jo så op og vise det der røde pas, jeg har, hvor der står diplomat på forsiden. Hi, I'm a member of the European Parliament. Hi, I'm a member of the European Parliament. My colleague, we have an appointment with the minister. Det har jeg aldrig haft brug for før, men det virkede. Så kom der en årst lukket ind. Og det er så den vej, vi skulle have været ind. Det er en interessant optakt til det møde, vi så skal have med finansministeren, fordi det var i virkeligheden ham, de gerne ville i snak med. Hello, sir. Hello. Pleased to meet you. Vi ser så også senere, når vi kommer op i ministerens kontor, der er et skudhul i hans vindue, så altså de har været udsat for lidt af hvert jo. Oh, something happened to the window. Is it a bullet? Yes, from a demonstration of 2010, when first austerity was installed in this country. So you leave it there to remind you? Yeah, absolutely. So I don't change the window. Jeg vidste faktisk ikke rigtigt, hvad jeg skulle forvente, fordi det politiske system i Grækenland har ry for at ikke være særlig lyttende, og måske også en gang imellem ikke vil indrømme de fejl, som de har begået. So, Minister, thank you so much for seeing us. Been here a few days. The people that we've met, it gives the impression that the deficits and the cuts are really the most. Well, I'm not sure about that. Definitely, the poor, they suffer more because they are poor. But we have excluded the minimum pension and the minimum wage from the cuts. The people that we've talked to, they say we can't light at the end of the tunnel. We can't see how this will change. Okay. They're not right. I mean, as an economist, I see lights because our current account deficit has fallen from 17% of GDP to 0. You understand what this means? Yeah. But to the man in the street, it does not mean much because he will tell you, yeah, but what does this mean for my pocket? 40%, yeah. For my pocket, I will say yes. With the time, you will see more money in your pocket, but not, unfortunately, not now yet. Looking back, who would be to blame? First of all, Greek politicians, beyond any doubt. But it's true that the political system took not the right decisions immediately after we got into the euro. It expanded the public sector. Yes. We are trying now to bring back the economy. What is it actually that you've done? We have started liberalizing now all markets. And you also had to do cuts, right? Austerity measures. Yeah, that was the nasty thing. Measures. Yeah, that was the nasty thing. This is what touches the people that we've met. That was the bad thing. Yeah. Because they're liberalized to do.
The more difficult thing to do was wage cuts and pension cuts and tax rises. One of the things that we have been told is that there is no digitalization of the tax collection, which makes the system very corrupt. You're right. I cannot say that I'm pleased. Right. I cannot say that I'm pleased that the very rich are paying their taxes. They use a lot of offshore companies. This is exactly the kind of reforms we are doing now, so we can catch all those who escape the tax net. One of the key reasons for the economical situation here is the behavior of the politician in the past time. What guarantees can you give that the corruption will also then be cut in the future, that the bureaucracy will be cut as in maybe 10 years' time? Of course, no guarantees can be given. It's the political. Now we have a tripartite government, which is an experiment in Greece. We never in the past had a successful tripartite government. So there's a lot of responsibility now. And the more that, unfortunately, there's no other alternative. It would be disaster, would be drachma and Grexit. In history, you haven't seen countries leaving a currency going to another. So you're going to have an accumulation of problems. So don't bet. If we leave the euro, we'll become North Korea in terms of isolation. Thank you so much, sir. It was a pleasure. And good luck with everybody. Your job is probably not the easiest one in Europe. It's the worst. Der er ikke noget så smukt som en bjerg med sne på toppen og ni på toppen der. Finansministeren var god på den måde, at han jo blankt indrømmede de områder, hvor der skete fejl. For det første var han en ekstremt glat type. Han var benhård i forhold til at sige, at der er brug for nogle reformer her, der er brug for nogle reformer der. Man er lige på trapperne af nærmest at have løst alle problemerne. Tydeligvis en mand, der havde et projekt, der skulle forsvares. Men jeg ved godt, at Morten han selvfølgelig som en del af sit projekt siger, at de gør nogle ting for at kræve mere skat ind, de gør nogle ting for at bekæmpe korruption, de gør nogle ting for at skære i den offentlige sektor. Skal jeg styre? Det er jo et flot billede på Grækenland. Jeg ved så ikke, om det her også er en synkende skude, eller om det er... Nej, for nu har jeg jo taget roret. Det er faktisk det, jeg hele tiden til. En socialdemokrat ved roret og fuldstændig ukendt land forud. Jeg tror, du vil sikkert frem. Hvis du lige holder øje med, hvad du sejler ind i, så vil jeg være meget glad. I Bruxelles er vi jo vant til at se på tingene sådan fra skrivebordshøjde. Nu har vi set det i øjenhøjde. Vi har simpelthen mødt de mennesker, som bliver ramt af den nedskæringspolitik, der jo er en nedskæringspolitik, der jo er en helt uløseligt forbundet del af det at være med i euroen. Nogle af de der reformer sidder på en eller anden måde og gøre noget ved. Jeg føler mig faktisk kun bekræftet i, at euroen har været en katastrofe for Grækenland. For Grækenland. Vi er mange, der længere synes, det var et togehorn. Nu har vi fået det bekræftet. Det kan du sejle. England er super spændende at være i lige nu, fordi halvdelen af briterne gerne vil ud af EU. Do you want a referee? UKIP have won 23%. When I say UKIP, they say that's a racist party. Ja. Men der er nogen, som er ude at føre valgkamp, som altså bruger østeuropæerne som syndebuk. I think we'll be taken out of Europe. Hvis jeg var brite, så ville jeg også være medlem af UKIP. Fuldstændig. Du skal jo ikke tage det som en personlig angreb. Det er ved at blive en besættelse for dig, Dan. I stedet for at blive piso, hvorfor modargumenterer du så ikke bare?